fordi at jeg gør det, men at du har haft rigtig god held med det, så at sige. Du har haft god held, og du har ikke rigtig, og du har også fået gode ting, synes jeg i hvert fald. Fordi du har nærmest ikke brugt noget ammo, har jeg ret? Altså, efter du opdagede det der med shotgun, eller hvad hedder det, sniper. Lige snart jeg går hen til den her så dør jeg selv. Så kommer han bare det. Så passer sådan en trolling ind. Det er et stil. Eye of the keeper. Ja, så er der ikke noget i. Så er det bare sådan en troll, så er lige... Det er lige rystet. Lars, rundtråd rundt om det. Stoltråd? Oh my god. Yeah. Well, you should take better care of yourself. Altså, jeg troede seriøst allerede, vi havde mødt The Keeper nu. Tror du ikke også det? Nej, der er ikke noget ved det, hvis de havde. Hvorfor det? Jeg skal også finde det. Det er fedest. Hvad så? Få den lige det. Du sidder bare fast i et lys. Det var sådan, jump. Så glemmer jeg det her. Så vi skal have det opgraderet på der. Ja ja, så man kan sige, hvis man gør New Game Plus på de der collectibles, og sådan noget der, og det er alt, så er det meget nemmere, fordi så har man alle våbnene til at starte med, og alt det der. Og så løber du bare ind i en bombe, som er sådan rigtig godt skjult. Det. Og en troller. Og så tager, så lige, når du siger det, så kigger det sådan, slapper lige af, så kommer den bare ud af dit ansigt. Det er gas, siger du. Det var ikke trolling. Hvad så? Det var klart, det der blink imellem. Ja. Kan I skynde dig, at du skal turn valve? Jeg kan ikke gøre det. Det er den der, den er dødelig, når du kommer derop. Oh my god. Det tror jeg, det keeps. Det er sådan, du ved. Fuck en. Du kan ikke nå at, du ved. Jeg troede, det var keeper, der kom. Måske, jeg kan ikke turn barrel på det. En anden ting, du, måske skulle lige skifte shotgun til double barrel. Bare for, at I har noget der. Du går bare op der, så firkant, ja. Der. What? Han er ikke død? Hvor så er det en anden. Der er ingen grund til at sætte det til, tror jeg. Den bruger kun én skud. Ja, ja, den bruger ét skud, men den gør dobbelt damage. What the fuck? Okay, du er fanget i gas chamber. Du kan ikke gå op. Jeg skal se. Altså den der, jeg kan godt lide det der, at man, så at sige, de bygger op, at man skal, så at sige, igennem det der gas chamber. Men det var ikke en troll, den der med The Keeper. Han var smart. Der var ingenting herinde. Hvis det kan tænke. Ah, der er brain juice. Så skal du sikkert dernede. Ja, nej, skud. Du tager bare tegneren ved at trykke ned. Ja. Så tror jeg, det er keeper-tid nu. Eller, det er sådan der, det er sjovt, de siger. Det er sjovt, vi ikke har mødt keeperen endnu. Eller sådan noget. Så
that. So brain juice. Push boom. There, and I saved that. Dying today. There. What? What are you doing? Det var så meget waste af ammo. Hvorfor skød du dem tre gange? Hvad var det? Det er du selv gør. Jeg kender til det der, altså jeg har lært dem til det. Det var også lidt trist, at vi egentlig, at hvis du nu havde været bombe, altså hvis du havde været lidt smart, så at sige, så havde du brugt den der sniper rifle, fordi der er ikke ret mange situationer, hvor vi bruger den. Men jeg ved godt, det er det der lige i moment, man bare har bare ikke lyst til lige at blive angrebet af dem. Jeg kender det, for det her, altså. Er der nogen? Nej. Det er den ene vej eller den anden vej. Og lad mig sige sådan, hvis der kommer en, hvor du skal dreje op, så vil jeg råde dig til at vente med det, altså. Men der er noget der, altså, for at få den der bump. Bumpen! For helvede, du blev næsten inde i den. Eller, næsten og næsten. Jeg kan godt forstå, hvad folk de mener med, at bomben er ens værste fjende, fordi at hvis du bare lever ind i sådan en bombe der, det er bare lige godnat. Synes jeg så en bombe et andet sted. Nu, fordi vi skal lige have fundet den der ting, vi mangler. Bombe! Åh, oh, shit! Fuck, fuck. Du tror, det er gassen der. Der er et håndtag, tror jeg. Nej. Jeg får også. Jo, det var der lidt. Jeg tror, at det der, man kunne undgå det der gas. Tror du ikke? Jo. Der er ingenting. Et sted. Jeg skal bare væk. Good fight her. Hvor er noget, du på sin lille sidste? Jeg lige til, at det springer det hele. Damn it. That was close. Det var det faktisk hen dernede. Fanden er den. Så jeg ved godt, det er sådan, det er selvfølgelig for. Hvad? Jeg sidder bare og tænker, hvad fanden kigger på dig? Så kommer du op, så står du kigger og bare slammer dig ned. Hvad siger jeg på? Den der double barrel? Ja, der. Ham der, jeg bryder mig ikke om, at han er der. Synes det er ild til den? Kan du ikke? Godt, den er død. Jeg kan sgu ikke lide det sted her.
on the key. What was it? Den, det er ligesom, at den, bliver, den kommer længere væk. Nej, jeg troede, altså... Skal jeg save? Det kan godt være. Så mit bud med ham her... altså, det jeg havde troet her... Det jeg havde sådan lidt expected med ham her... The Keeper. Det var, at du skulle brække den der, altså på den sidste piece. Nu skal vi tjekke, om man går op på den her run speed. Fik jeg saved? Nej. Nej, det gjorde du ikke. Der har vi ingen måde. Du havde ingen nøgler, havde du? Just one more. Det er sådan lidt forventet. Er jeg sikker på. Altså hvis du hiver den der, så falder den ned eller sådan noget. Hvis man altså kunne det. Men det jeg havde sådan lidt... Det skal du sikkert bruge mod. Ja, det er sådan lidt for... Det jeg havde forventet lidt med ham her, så at sige. Okay, jeg tror ikke du kommer op nu. Jeg skal selv begynde noget af ham. The Keeper? Ja. Hvorfor er han så uhyggelig? Du kan ikke se hans ansigt. Han er bare helt neutral. Prøv lige at se der, hvad der er der foran dig. Okay. Hej, det er mig, Kenny. Kan du se mig? Nu træder du ind. Hvem skal jeg? Tror du skal forbi ham? På en eller anden måde. Så The Keeper, er han ikke der foran dig? To explosive rounds vil gøre det. Altså, når du, tager lige at recognize og ser, om han er der. Han er. Ja. Det, som man skal holde øje med, Kenny. Det er de der traps. Jeg ved ikke, om du... Om der er sådan en, den begynder, når du går der, eller om... Du kan disarme... Jeg ved, du kan disarme trapsene, men... Nå, jeg tror, du skal skynde dig lidt. Okay, men skal jeg åbenbart... Skal jeg snige dig i hvert fald? Hey, det er det. Så faktisk bare løb. Ja, det som man skal, det er, man skal skynde sig, men man skal ikke skynde så meget, man laver ind i de der traps, fordi jeg tror, at hvis bare træder ind i de der traps... Jeg trængte jo, at man skulle løbe. Han kom efter en der, og så skulle man løbe svære åben. Hive håndtaget op, og så skulle han komme der. Men altså nu, det jeg havde tænkt med The Keeper, ikke? Det var, at vi mødte ham deroppe, ikke? Hvad The Keeper? Fuck dig. Jeg står bare og kigger på den der meat grinder, altså. Ja, men altså.
Altså, jeg havde troet, den